3v3, så er det dig, der skal carry, så. Ja. Det skal nok blive godt. Det gør jeg. Så for satan. Så kører vi. Let's go! Nå. Yes, sir. Okay, så det her er det hop, og det her er det yes. Ja, det er godt, du bare lige bliver tilbage og finder ud af, hvad du... Ja, jeg skal lige... hvad er controls? Ja, selvfølgelig. Ingen stress. Nej, jeg skulle lige have været med der. Kom nu! Okay, det er ikke... Åh, åh! Han laver tricks, bro! Han fyrer! Den er farlig, den der. Den er meget farlig, den der. Ja, det kan jeg ikke nå. Hvem er det, der kører? Det er os. Det er os, du. Flyt dig! Næ! Nå. Au! Ja, ja! Den er... Bare rør bolden! Ja, bare rør bolden. Det er skide godt, det der. Touch the balls, bro! Kom så! Det der med, at man er i motion, og tingene også er i motion. Ja, også i motion. Sådan afstandsvurderer det hele og sådan noget, så bliver det bare... Ui. Nice save. Ja, tak. Det var close. Nice. Man skal bare ind over. Jeg er klar her. Det er jeg nu! Nej! Det var du også. Det er noget med, at man kan sådan bombe folk, hvis man bare kører virkelig hårdt ind i dem. Ja, så eksploderer du dem. Så det er bare det, du skal. Jeg er så god til at ramme! Det er bare det, vi gør. Det er faktisk det. Bare demo folk. Easy peasy. Ja, lige præcis. Kør ind i bolden et par gange og bare demo folk. Jeg har dem. Ikke. Nå, okay. Ja, der bliver jeg demoet. Åh! Ja, tak! Jada! Sådan! Og der er en, der livet. Jeg var den. Og der er det. Ikke idé om, hvad jeg laver. Nej, men for helvede. Så går du ud, den her drikke. Jamen, det er for at forbi af fjenden, det her. Det er faktisk en lidt... Altså, hvis vi ikke ved, hvor vi er henne, hvordan fanden skal de så vide det? Altså, det er... Ja, lige præcis. Det er jo taktisk ting, det der. Vi skal lige passe på ham der og finde... Fillmore. Fillmore? Ja, ligesom Gormore, bare... Hun bliver... Fyldt, I don't know. Ja, det kan vi godt kalde det. Fillmore. Are you Lawmore? No, I'm Fillmore. Fillmore Baggins. Nu skal vi bare score et mål, og så er vi done. Okay. Det er ikke så svært. Og så bare sørge for, at de ikke scorer et mål også, ikke? Nå, er det også en del af planen? Okay. Så det gør det lidt sværere. Hold da kæft, han prøver det virkelig. Oh! Ja. Nej! Yeah. Selvfølgelig. Godt. Yes, sir. Og du er stadig et online game. Men hvordan? Skal jeg bare trykke ready, så? Jeg tror, du skal trykke leave. Nej, bare... Ikke sådan til main menu, eller hvad det hedder. Ja. Nej, yes. Sådan der. Ellers så kan vi ikke gå i gang. Så spiller du bare uden os. Så var den. Gud, hvor er I henne, gud? Ind over! Chris, hvorfor var du ikke med på den der? Hvad snakker du om? Jeg er nede i målet. Jeg er inde i menuen, altså. Jeg er ikke engang inde. Spiller bare med Juan og Carl. Jamen, Buddha Carl, for fanden. Buddha Carl. Jamen, det ligner det. Det ligner det, han hedder. Buddha Carl. Nej, jeg rammer ikke. Ja, det er noget. Det er bare det, han hedder nu. Det er etableret. Nej. Kom så. Væk med det her. Væk. Styr på det. Altså, tydeligvis. Ekstremt meget styr på det her. Men det var det her, hvor jeg også skulle. Haps. Okay. Okay. Dunkede vi lige den der. Nej. Fucking Phil Gaming, mand. Det er... Jeg vil ikke høre nogen Philip. Philip? Gå væk, Philip. Åh! Det er fri! Kør! Rør ved bolden! Nej! Ingen pres. Rør ved bolden. Bare rør den. Bare rør ved bolden. Hvad sker der? Ikke ondt, Gigi. Sorry. Nej, ikke for dig. bare for den her match generelt, der sker jeg ikke noget skid. Nej! Okay. Fucking Buddha Carl! Hvordan booster man? Venstre klik. Nå, fuck. Hvordan fuck? Firkant. Cirkel. Cirkel? Okay. Nej, det er ikke mus og tastatur. Okay. Jeg har bare spillet. Jeg har bare spillet uden boost i match. Det er lige meget. Wow! Okay. Okay. Åh, far på.
Jeg har lige prøvet, at jeg kan booste det, da jeg skal... Okay! Hold da op! Hvad er det, fuck, er det for en drone? Hvad er det for en drone strike, han havde det der, hvad fuck? Hvad med forfit? Det var mig! Så skal vi snakke med det! Vi skal ud af det der, mand! Hjælp! Få os ud! Ja, du skal bare forfit! Hvordan? Jeg trykker options! Jeg trykker options, det skal ikke skide! Hvordan forfitter jeg? Ah, nu kan du gå. Ja, tak. Nå, okay, vi skal bare ind i det igen. Vi skal bare ind i det igen. Jamen, ved du hvad, fuck det, så kører jeg bare med. Nej, jeg gør. Jeg selv sådan gør det. Kom! Det er mega da perfekt, det der. Var det også en del af tricket? Ja da! Fuck, hvad er det for en ballerinetrik, siger der? Nå. Kan vi concede igen? Skal vi prøve igen? Ja, yeah, vote to continue. Jeg trykker options. Ja, der sker ikke et skid. Er det President 5? Ja, det er et 5'er, ja. Prøv at tryk på padden. Altså selve det der touchpad jeg der. Jeg trykker alt hvad. Nå, well. Der sker ingenting. Vi kan ikke få lov til at concede dem bare. Vi må ikke concede. Gå væk, din fucking Buddha Karl. Den er farlig. Det kan jeg ikke lide. Jeg er også farlig. Brøl. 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 Ah, fuck. Nej. Nej. Concede. Ja. Jeg kan kun abandon, goddammit. Ja, vi kan kun abandon match. Vi har concedet for meget, gutter. Lad os bare spille den her ud. Nej, det er fint. Der er også kun 20 sekunder tilbage. Søren, du har også 8 point. Det er skidegodt klaret. Ja. Jeg er næsten imponerende. Klart det. Godt have 8 point til gerne. Kan man ikke få sådan et, jeg var der, sådan der participation trophy, er der ikke? Jo, jeg vil gerne. Jeg vil gerne. Jeg rørte bolden. Ja. Jeg lever. Vi ses. Ja. Hvad var det? Jeg fik en achievement, we speak Chinese, hvad? Og der hvor du bare skal ud nu, det er bare væk. Det var Buddha Philip, det er ham, der er inde og hack din computer. Big problem. Ah, I'm a big problem. Philip. Nej, det er dem igen! Det er Phil, det er dem igen, okay. God damn. Okay, lige, ikke? Vi er her nu, vi er her nu. Concede? Det kan vi ikke. Kommer den ind over. Jeg har ikke noget boost. Kom op! Nej! Jeg havde ikke noget fucking boost! Hey. Nå, nice. Nej. Det er ikke nice. Ikke nice. Sorry. Nej, det er jo... Fair nok. Nej, den har du. Nogen, der har boost? Nej. De kommer ned her. Alright. Jeg er ikke lige det. Nej! Jeg er ikke fan. Jeg er slet ikke fan. Den vej, den anden vej, modsat. Serpentine. Et eller andet. Indover. Jeg er det mod en. Uish! Væk med den der. Nej! Nej, hvad? Oh my god. Ja. Okay. Wow. Hvad skete der lige der? Jeg har lyst til at gøre det her til en kort lobby og fortælle dem, hvor meget jeg har knippet deres mødre, altså. Jesus Christ. Kom nu! I'm about to say. Ja? Ja! Nej! Jamen, det er alt for close det her. Jeg kan ikke lide det. Okay. Det her til gengæld kan jeg sådan set rigtig godt lide. Det der. Ja tak! Ja tak! Ja da! Okay. Og bare jeg den der med... Okay, væk med lortet. Væk med lortet. Ja, sådan der! Nice! Væk! Wow! Okay. Ikke mig! Okay, det ligger lige op til dig. Eller til... Ja. Der var bare totalt kaos derovre, kan jeg bare se. Er I styr på det, eller hvad? Ja. Nå, det var. Det eneste, jeg har styr på, det er min bil, fordi der er et ret på det. Altså, what the fuck? Fair nok. Jeg kan også matche det. Ah! Kan du? Jamen, jeg blev boldet bagfra! Hvor tæt på. Ja. Trækketiden!
Ja, det kan vi også. Nooo! Og så tid med. Du må ikke lave noget. Ja, sådan er. Skide godt. Sikkert win. Jeg føler, det er sådan noget, at jeg burde lære eller noget af de her kampe, vi har, men jeg føler virkelig... Jeg tror, det kommer til at tage et par matches, før der er noget, der siger ind. Det er porno, Sofie. Hold da kæft. Hå! Prøv at se alle de X'er. Altså, det må være en, der har erfaring. Eller også er hun bare ekstremt stor. Men det er også en... Den dansker. Ja, tak. Ja, tak. Den anden dansker har dansk flag på bilen, i hvert fald. Det er også... Det kan også bare være, en enjoyer, det kan en Danmark enjoyer. Enjoyer of the Danish land. Ja, nu skal vi bare vise dem, hvem det er, der bestemmer her. En råbrødskondisseur måske, det kan godt... Ja, men råbrødskondisseur. Råbrødskondisseur. Det kan bare meget vel være. Min der Sofia der, hun ser ud til at være AFK, så det er da så fint. Det er fordi, hun er i gang med at finde en drenge, kan vi ikke lige stoppe med at spille Rocket League, jeg skal lige... Ej, det er så fint, den der. Ja, tak. Sådan. Og her ser vi en Sofie, der er ved at blive demoet. Jeg er ligesom... Okay, lad rolig stemme, det er bare... Okay, der er sur kommentator til OL, det der, det... Langsomt rørte bolden... Oh, fuck! Sorry! Jeg har bare rolig. Bare hold styr jer på jeres dokumentar, så skal jeg nok. Okay. Her ser vi Søren. Hvem er os? Nå, her ser vi Søren. Og Søren. Og Søren. På hende. Nej, Sofie. Ja, Søren. Ja! Søren! Kør lige ud. Kør lige ud, trækket. Det virker hver gang. Vi mistede Sofie. Her ser vi Søren. Der rør ved bolden. Umme num. Det var lækkert. Nå, hvad? Let's go. Nå. Om de er klar igen, så er vi også bare klar igen. Så er vi bare klar igen. Men er Sofie klar igen? Nej, hun livede. Hun livede før. Ja. Du skal lige ud og filme porno igen. Du kænede. Jeg kører ikke, by the way. Jeg giver den godt gas. Ja, det gør du bare. Fuld arm. Bliver du tilbage, Chris? Ja. Ja. Men fordi jeg lige skal svare på min kæreste her. Nej, ja, altså. Hun hedder ikke Sofie, vel? Ja, hun hedder Jessica, så det er nok okay. Redet. Godt. Der sker rigtig meget ingenting her. Jo, der sker rigtig meget. Nå, velkommen til. Nå, du kan også bare lade mig i stikken. Her, indover. Kom så. Jeg kan ikke se, hvad der er. Jeg er inde i målet. Okay, fedt. Du fucker det op for sig selv. Sådan. Det er godt, drenge. Ah, det er knap så godt, det der. Okay, du kører bare sådan. Jamen, jeg satte på, det var mig, du snakkede til. Og... ja, det var... Åh, nej. Åh, nej. Sorry. Den er gratis. Den er gratis. Flinter! Den er gratis. Nej. Kom nu. Nej. Nej. Jeg holder mig ind i målet. Den skal den vej. Jeg hedder Gurli Gris. Har vi tabt forstanden allerede? Ah, men altså, igen som vi snakker om, min hjerne var allerede på... Et play! Ja, så! Et play! Hvor var det vildt, det der! No way, du bare lige stjæler den der til sidst. Nå, men det var godt lavet ham. Kunne vi sætte nogen på? Jeg er fri! Jamen, jeg prøver. Jeg er fri en år! Jeg er fri en år, drenge! Så kom der for helvede! Jeg siger det som om, jeg faktisk skal orientere mig og ramme ja. Jeg er ikke fri en år, drenge. Jeg ligger på hovedet. Oh. Hvor fanden er bolden der? Hvis du trykker trekant, så kan du gå til og fra webcam. Det er nok det, jeg har fået trykket på, faktisk. Kokke. Yes, skide godt. Hvis jeg nu bare var fri en år, så havde det været. Ja, men det er fint. Du var fri, men... Jeg er fri en år! Nå. Det er tanken, der tæller, har jeg hørt. Det er tanken, der tæller, ja. Hvad? Okay. Fucking Nova Claus, han er... Det var sådan en listepik, der der. Jamen, jeg havde lagt lige forbi ham der. Han har bare stillet sig imod og sagt, jeg sover her. Det er bare, der skal køre. Jeg er i gang med at drikke. Yes. Nice shot. Man må altså ikke drikke og køre bil samtidig. Det går altså ikke. Den er alkoholfri, så det er okay.
Ah, okay. Okay. Children, do not drink and drive. It is not good for health. And all for car, when it hits three, and wrap around it. Ja, oh tak. Ja, ja. Lige midt i min fucking drinking and driving PSA. Jamen, det lyttede jo med. Jeg tror, det er der, den ligger. Ja. Nej, jeg havde klaret. Nej, det var mig. Oh, nej. Mor sagde, det var mit. Mor sagde, det var mit tidspunkt til at få. Wow, gutter. Jo. Det lort. Mor sagde, det er din tur til bolden. Er klar til dig? Jeg gider ikke have den. Nå. Nej, jeg er elendig. Nej. Nej, for ja, tak. Ja. Sådan. Jeg har sagt den rigtige vej, men du fyrer den bare, det er så pænt. Ja, men den skal den rigtige vej, har jeg hørt. Du smækkerer den bare dernede af. Åh, der var en, der tabte connection der. Ja, tak. Ja, jamen, altså, det jeg er lidt for god til at ved at blive rundt, så hvor er bjerden? Where is ball? where ball? Sorry. Det er okay. men bare det så det er spørgsmålet. Den er fri. Ja, jeg kommer til at flip. Åh, oh, jeg kom den forkerte vej på helvede. Nu begynder den at blive far. Gå der væk. Væk med jer så. Okay, ja. Sådan der. Ja. Ja. Og så hop. Nej. Og hop. Nå. Jamen han hoppede. Du sagde ikke, han skulle ramme bolden. Nej, det er, jeg skal også sige, at jeg får en simpel instruks. Nej. Jeg kører vildt op. Jeg kan bare se dig. Jo, din sorry. Nej, det var ikke dig. Nej, han bliver ramlet, han kører den i vej. Unrelated kommer jeg til at høre en af os. Hvad er det, jeg kan for? Holy Jesus Christ, man. Jeg føler virkelig, jeg er her. Det er funktionen. Ja, det er så fint. Bare vi har det sjovt. Lige præcis. Har vi det alle sammen sjovt? Nej. Okay. Nej. Nej. Det er faktisk pænt træls, det her. Åh, det er pænt. Altså, det er 2v3 lige PC, så vi skal bare capitalize. Ja, lige præcis. Bare rør ved bold. Rør bold. Touch bold. Nej! Lord. Nej, hvad? Oh my god. Oh. Bolt. Ja, kom. Touch bold. Rør med bold. Væk med bold. Hvor bold? Bold er snart i mål. Ja. Kør! Rør ved bold! Nej! Det kan godt gå ind og være farligt, den der. Væk med så. Det viser, der er farligt her, det er, at vi ikke har scoret et fucking mål endnu. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Der er stadig 2 minutter tilbage. God tid. Så kom på scoremålet. Jeg prøver! Arbejder på det. Den vej! Ja, tak. Den er god indover! Indover! Nej! Shit! De lader fremmes. Ja, jeg ved det godt. Men hvor den? Hvor der? Fuck. Nej, jeg tror, jeg er dårlig til at ramme til den fucking bold. Nu har jeg. Ikke. Lige ud! Nu har vi! Ja! Yeah! Alle tre, der fyrer der. Må se den her team F'er for der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Ikke tænk på det. Oh, sorry. Du skal bare have det. Jeg kører op på loftet og gemmer mig.
Nej, oh fuck. Den der, den kan godt gå hen. Er der nogen, er der nogen nede i mål? Nej. Ja. Nej. Jeg har ingen boost. Nej. Åh, det var ved at gå så godt. Jeg har ingen boost. Danmark! Yes! Ja! Nej! Men, kom nu! Kom nej. Ind! Ja! Ja! Du er så grim og skaldet. Snakker du til bolden, eller? Ham der kommer to bolden fra mig. Ja, gutter! Gutter! Nej! Farvel! Ja, det er lige match. Ja, det er en farvel og tak, den der. Jesus. Oh, jeg er inde i en match. Cool. Men ja. Den vej. Yes, very good. Nå. Men ja, den vej, ja. Åh, vent. Men, hvad er det for? Jeg har det afghanske flag på, hvad? Hvad har du lavet? Det er det, jeg vil have på. Det ligner, at du er klar til at søge i Free Palestine. Men så går ud. It play! Ja, tak! Yeah! Du er ikke for fucking assist på det der, det var ellers klasse. Ja, det var det. Det lå så godt til. Ja, du også med vilje. Jamen, det lå så godt til, altså. Jeg har 0 og nix og boost. Jamen, jeg er på vej videre. Jeg skal bare fremad. Jeg er 12. Jeg... 24. 36. Hvor meget boost er du? 48. 59. boost update, det er det. Kan vi lige få en update på boost? 31. 0. Nej, okay. Lidt mere. 74. Ja, din ged. Så nej, jeg kan ikke finde ud af at røre ved bolden. Det kan den sådan heller ikke. Nej. Altså. Ja, det. Okay. Nej. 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 Var det mig, det der? Det kan godt være mig, det der. Nej, det var mig. Jeg hjernede den ind i dig, sådan så du fik skyld. Du kan se lige der. Nej. Okay. Kæft. Okay, hvad? Nej. Er det for nært tegn? Nej. What? Nej. Nej! What? Det er crazy. Jeg vurderede, om jeg skulle blive tilbage, og det gjorde jeg ikke. Og så ødelagde de mig. Ja. Nej. Hold da, okay. Hold da. Okay. Hvordan? Oh. Jeg fandt den. Den er... Farvel. Ja, væk. Vel ikke mere. Vel ikke mere. For sjov skyld, skal vi ikke prøve en match med, hvor vi alle som bare tjovlig? Flyver rundt. Det synes jeg. Ja, det er den rigtige vej. Rør bolden, ja. Rør bolden. Touch ball, yes. Touch ball, good, yes. No! Jeg har ikke noget boost, jeg kan ikke være med. Undskyld. Nej, det er okay. Er du sikker? Nej. Oh shit. Jeg har. Amen. Ja, sick. Sicko mode. No. Okay. Vi prøver begge to at røre bolden, det gik ikke så godt. Hey. Nej. Jeg tror, det er flad. Det er ligesom, jeg har været sig ligesom en tendens efter det flag, det... Det har en dårlig effekt. Nu går vi alle sammen chunky, boys. Big fat van.
lige her. Team America sådan World Police. Oh my god. Sådan. Oh, see, can you see? Hvor er det dumt. Vi er det mest danske, mest hvide mænd nogensinde, og så har vi bare valgt Team USA. Det er USA. En... Det er en weird hill to die on. Men det ser godt ud. Det ser godt ud. Åh, jeg kan ikke tage det her seriøst. Åh, den der skulle da tunge i røven at flyve. Den er helt anderledes. Jeg kan slet ikke flyve den her. Nej, det går galt. Væk med den bolle. Du er en fisselade med jer nu. Okay, jeg ramte ham. Jeg er altid bedre end ingenting. Oh, det var jo skide godt. Teamwork. Ja, ja, ja. Good pass. Good pass, yes. Let's not play. Ind i målet. Nej. Få den væk. Au. Få den væk. Oh, see, can you see? Ej, jeg kunne. Ind over! Jeg prøver! Den er tung i røven! Ved du hvad, det er jeg også til hverdag, men altså... Det klæder jeg ikke over! Nej! Få den væk! Få den nu! Jeg synes, det her blå hold har... Nej! Hvad sker der? Ja, yeah. Der var... Hvad er det, der foregår? Oh, hell. Der skete rigtig meget ingenting der. Ja. Så er der sat med boost i hus nu. Nej, det var der ikke. Jeg kører bare tilbage igen. Nej! Nej, okay. Holy. Lige findede der bare der. Holy. Så det er ikke chunky. Mode, jeg ligesom kan fornemme. Det fungerer ikke rigtigt. Farvel og tak. Ses. Ja, det synes jeg ikke rigtig fungerede, det der. Nej. Men ideen var der, ikke? Ideen var der. Det gør det ikke engang mere. B-Roy, jeg synes faktisk, den er tung. Det er godt. Så giver mig mindre mulighed for at fuck rundt. Eller fuck. Der er mulighed for, at du kan stå i vejen og køre ind i folk. Lige præcis. Også står i vejen for jer, men det er jo, altså det vi arbejder på det. Oh. Nu har vi fri mulighed for det, drenge. Nu er vi ligesom nødt til at gøre noget ved det. Gøre noget ved det, jeg vil. Ja, du hører det i hvert fald. Et over. Kom op, den kommer til, den skal på. Kom op. Kom nu. Lige forvundet. Jeg siger det også lige til mig selv, fordi holy shit. Jamen det... Jeg kan heller ikke nu en skid, apparently. Det var en del af tricket. Den vej. Okay. Hvad sted? Jamen, jeg skal lige have boost. Jeg er tørstig. Ja. Den er indover. Nej, jeg har ikke nogen boost der, mand. Den er stadig god. Åh, det var bare... Ah, ikke den vej. Du var klar til dig, der. Nej, jeg sagde bare, den var klar til dig. Nå, det kan jeg vel godt lide. Åh, ja mål. Tak. Det er mit mål. Assist, baby. Jeg ved heller ikke, hvad vi lavede her. Okay. Vi forvirrede den der. Han var klar på den der. Hvorfor blev jeg jeetet der? Kom væk, jeg vil have den boost der. Jeg vil have bolden. Ja! Ja, det var det ikke. Ja. Lasse! Okay. Okay. Flyt dig. Hej. Hold da kæft. Den er fri. Den er så fri. Ja, tak. Ja da. Hvor er det frækt, det der. Gør noget. Jeg havde næsten heller ikke noget boost tilbage. Prøv at se mig her til sidst. Jeg var så tæt på at tage den. Nu var det bare ventet. Nå, sniger vi stolpen. Åh, for helvede. Vi kan stadig godt ned. Ja, tak. Jamen, ja! Ja! Var det vigtigt. Vi udligner det! Let's go, boys. Det fumlede også der. Ja. Nej.
Oh, Jesus! Jeg skal bare væk, det var det, vi... Ja, ja, det var så mig, du ramte, så jeg blev skubbet væk. Ja, vi snakkede om, at det var enten bolden eller dig, så jeg må tage sats. Nøj, din... Øj! Pøls. Nej, var det ikke? Nej! Bare rolig, jeg var i mål. Jeg rører bolden. Det er godt. Det gør de i hvert fald ikke. Holy. Det er meget sjovt at kigge på, vil jeg sige. Nej, du. Morgens. Nej, jeg var lige for langsom. Okay. What? Shepard, din... Nej, det er den forkerte vej. Fuck. Nej, bare rolig, den er den rigtige vej. Ej, der er no way. Nej! Prøv bare igen. For helvede. Okay. Au, sorry. Au. Ja, kom. Kom så. Den er gratis. Den er gratis. Den er gratis. Nej, jeg så fumler vi. Nej. Kom nu. Nej, jeg rører den. Nej. Nej. Den vej. Den vej, ja tak. Jeg prøver ikke. Jeg går væk. Jeg skammer mig. Nej. Den er farlig. Den er farlig. Få du væk. Ja tak. Den er så til gengæld gratis, kom så! Nej, jeg er under bolden! Nej, jeg misser! Nej! Åh, helvede! Nej, jeg... Det er 2,5 minutter over tid! Nej! Kom nu, gør noget! Bom! Ja, åh, hvor er det rigtigt! Men det kan! Væk! Væk! Nej! Væk med det lort! Ja tak, væk med den. Ja. Lige præcis, den vej. Nej, fuck! Ja tak! Ja! Hvor er det vigtigt! Ja, det er meget godt det der. Du gik 3,5 minutter så over tid, okay? Ja, honestly, jeg tror, jeg ved ikke, om jeg har mere i mig efter den der. Jesus Christ. Det er sgu i orden, vi kan også bare kalde den.